Hej, mit navn er Fido. Dette afsnit er om Cavalier King Charles Spaniel. Jeg vil fortælle dig, hvilke sygdomme kavaliererne kan have. Først vil jeg kort fortælle dig, hvordan en Cavalier King Charles Spaniel ser ud, og lidt af dens historie. De to første Cavalierer blev registreret i Dansk Kennelklub i 1971. Cavalierer er ca. 30 cm høje og vejer 5-8 kg. De har store mørke øjne og lange højt satte ører. Cavalieren er en venlig og social hund, men desværre er det også en af de mest syge hunderacer i Danmark. Nu vil jeg fortælle jer om de sygdomme, Cavalieren kan have. Syringomyeli. Syringomyeli er en neurologisk sygdom. Neurologisk sygdom betyder en hjernesygdom, der involverer nerverne. Syringomyeli er populært sagt, at kraniet er for lille til hjernen. Det skyldes, at Cavalierens kranie er blevet mindre og mindre gennem tiderne. Det er som en størrelse 43 fod i en størrelse 39 sko. Det er en meget pinefuld sygdom. Hos mennesker beskrives det som en af de mest pinefulde sygdomme, der findes. Det føles som en brændende smerte og en hamrende hovedpine hele tiden. Ting som for eksempel et halsbånd kan føre til endnu større smerte. Over en tredjedel af alle cavalierer har sygdommen, nogle dog i større grad end andre. Sygdommen har en meget høj arvelighed. Symptomerne ved sygdommen. Symptomerne kan være afbrudt søvn, hunden har svært ved at klare motion, smerter ved spring, krasser sig selv, særligt når den går, er ophidset, når man giver den halsbånd på. Nu vil jeg vise jer et klip af to hunde, der lider af syringomyeli. Det er begge to meget slemme tilfælde, og jeg advarer, der vil komme nogle meget voldsomme scener. Mange hunde har svage eller slet ingen symptomer. Men i værste fald har hundene helt klart stærke smerter. Denne hund led så meget, at den måtte aflives. Tak fordi du så denne video. Jeg håber du kunne bruge det til noget, og at du vil tænke lidt mere over hvilken hund du vælger.